den her video bliver jeg nødt til at optage det med mundbind på grund af de her restriktioner, der er hernede. Så jeg gør lige det, at jeg optager den på min telefon, og så hopper jeg om på den anden side af kameraet. Her står jeg med den helt nye Knaus Vansation 2022 model. Og den her, den har meget af det udstyr, jeg vil bestille den hjem med. Ikke helt fjatmæssigt, men ellers mange af de andre ting. Et, det er de her sejsvinduer. De her, der ligger helt ind til bilen. Det har den. Og så er den egentlig meget lige den sidste år. Den er en meget, meget smuk bil og meget elegant. Når de hedder Vansation, det er fordi, det er en van bare som autocamper. Det vil sige, at den er 2,20 meter bred. Så det synes jeg er en super gen ting. Den er let at komme omkring med. Den har den store garage. Det kan I se herinde. Virkelig stor, gennemgående garage. Og med godt med hylder herinde. Alt strømtingene, de sidder herover, altså batteri, lader, alt det, man skal styre. Og uden problemer, og kan have to cykler, også hvis man vil have med sådan noget slide-out, hvor cyklerne kan komme ud. Over på bagsiden, der er der nogle gode ting igen. Strømindtag der, det kan jeg egentlig godt lide. Toilettet her, og så har vi alt samlet her. Alt strøm og vand og varme og filter, vandfilter, som er standard på den. Det hele er samlet her, så man kan servicere det hele et sted. Det er bare måden at gøre det på. Noget af det, jeg synes, der er lækkert med detaljerne, det er på Knaus, hvor det her på Vansation, den her måde, de har fået, ja, bilen til at koble sammen med, eller bodelen koble sammen med bilen, det får den til at se meget harmonisk ud. Noget jeg ikke kan lide, det er det her sølv noget, som der er på her foran. Der vil jeg gerne have den med helt sort front. Det kan man købe ekstra. LED kørelys, det var standard, eller i hvert fald noget, man kunne købe siden sidste år også. Jeg kan ikke huske, om standard, men det skal man købe ekstra, hvis man vil have det på. Det gør bare det, at det ser lidt bedre ud, men det er jo selvfølgelig ikke noget, man behøver. Ellers så er det jo den nye Fiat, som I kan se. Den her, den er faktisk en med lidt ekstra power. Det er en 160 hestes. Jeg synes, 140 heste til den her bil vil være alt rigeligt. Døren, den er ikke standard. Det er også en, der er bestilt ekstra til den her. Det er det, der hedder en premium dør. Det er den brede dør med vindue i. Standard kommer den ud vindue i. Så det skal man også huske at bestille den hjem med. Markisen, der er der, den er dog standard. Og dog, for der er rigtig meget standard udstyr. Eltrinnet dernede, det skal også bestilles ekstra, det skal man lige huske. Gaskassen, den er her på siden, og det er jo noget af det, de har ført over i mange af deres andre modeller, for det her, det er ligesom forgangsmanden for det. Eller forgangskvinden, det kan vi se, hvad det er på en, men det er den, der gjort kom foran de andre. To gasflasker ved siden af hinanden, og det er også bare måden at gøre det på. Døren, som sagt, premiumdør, den er bred, og den er, ja, lækker med vindue i. Hvis man igen, nu når man har købt en premiumdør, som koster omkring 7.000 ekstra, så så lige giver de 2-3.000 ekstra nu, så får man den med central lås i, så når du låser bilen, så låser du også den dør. Og så får man også med sådan noget coming home lys, der er lidt ekstra lækkert. Herinde, ja, der er den bare rigtig fin. Man kan få den med to måder. Rigtig mange af dem, vi bestiller, der bestiller, eller kunder bestiller, de får den med elgruppe ligesom det her. Det er også noget, der koster ekstra. Ellers så vil den bare have et bord, der gik over mod væggen. Det er meget forskelligt. Der er også nogen, der synes, det er ikke nødvendigt. Det kan vi sagtens. Synes vi bare, det er en god idé med det andet. Masser af rigtig indirekte belysning det hele vejen rundt. Her har vi den nye Fiat. Det vi bestiller hjem med, det er automatisk klima, trådløs opladning. Og der er jo mulighed for at få den med adaptiv fartpilot nu. Det er der også rigtig mange, der bestiller dem med. Og alle mulige assistenter. Og så den her skærm, der er kommet nu. Se om jeg kan finde ud af at tænde for den. Ja, den kom der. Det er bare en rigtig lækker skærm for Pioneer. Meget, meget skarp og trådløs Apple CarPlay. Og god lyd, kan man også høre. Må jeg hellere slukke her igen. Se om jeg kan finde ud af at skrue ned her. Sådan, så er det skruet ned. Og den har head-up display som standard. Også, så det, når man skal navigere rundt, så kan man gøre det. Og som sagt, hvis man bare vil bruge sin Google Maps, så er det jo også en måde på det at gøre det. Og så køre med Maps på skærmen, og det vil jeg gøre. Men masser af Fiat muligheder. Det kan I se i en anden video. Jeg laver en video, hvor jeg fortæller om alle Fiat options. Herop, det er tyskerne. De elsker at få den med en skærm her. Så når vi får dem hjem, så er det uden skærmen. Styring af varme og strøm her. Og herover, der har vi ser mulighed for, at man kan have en kaffemaskine. Simpelthen lavet til en espresso-maskine, hvor man kan til at stå, og man kan have kapslerne til at sidde der. Det er ret fedt. Rigtig fed lille detalje. Bordplade klapper ud her. Den er da fornuftig størrelse. Det er dejligt. Det kunne de godt lære noget af i nogle af de andre biler. Udtræk skuffer. Rigtig fint. Ja, 142 liters køleskab. Også super fint. Altså, det er bare det, der er brug for i sådan en her. Og så kommer vi jo hen til de her senge. Altså gode, lange senge. Vindue i begge sider. Ambientebelysning. Altså det her oppe over. Det er standard det hele på den. Altså det er så lækkert.
Der er mulighed for at vælge den med noget andet betræk, hvis man vil nu. Så hvis man siger, det her betræk, som jeg synes, der er rigtig fint, Winter White hedder det, du skal sige det rigtigt, så kan man jo ellers gå over og tage noget, der hedder Active Rock. Det fordelen ved at tage det andet betræk, så får man nogle pænere gardiner. Men altså de her betræk uden de her gardiner, der synes jeg simpelthen, det er pænt. Men gardinerne, dem er jeg ikke vild med. Rigtig smart ting her ved deres døre, det er, at det er en skydedør ind til badeværelset. Så det er let at komme rundt i bilen, så man ikke skal man sige, have åbnet døren ud i rummet. Et lille fint smalt skab her til at have kjoler og sommerkjoler og nogle jakker og sådan noget. Det synes jeg er rigtig fint. Den er faktisk meget brugbar. Og så har vi skabene ind her, ind på hver sin side. Der er klædeskab, der er lys i. Det er bare ikke lige aktiveret. Jeg kan lige se, om jeg kan. Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal lige have en lille dims ud der, men så vil der være lys herinde i skabene. Og mulighed for at vippe dem op sådan, så man kan komme til. Så kan man komme til sit tøj. Så det er også en super god løsning. Men jeg synes, man får en meget, meget lækker bil. Jeg har lavet nogle, hvor jeg går igennem bilen helt ned til mindste detalje, for så meget er der ikke sket. Men alt i alt, så har de bare lavet en rigtig, rigtig lækker bil. Meget lækre, og især med de her Fiat-option med automatgear, fartpilot og det hele. Det gør altså bare en forskel.